I Reaper, normalt når vi har et projekt i Reaper, og vi gerne vil køre det ud som en fil på skrivebordet i form af lyd, så gør vi det, at vi normalt går op i File i menupunktet, og så går vi ned på den her, der hedder Render. Og når vi gør det, så kommer der jo den her store boks. Der er der så mange valgmuligheder, så det kan være meget uoverskueligt. Man skal tænke på alt mulige ting og sager heroppe, og navngivning og bit og hertz og hvad det end er. Så den lukker vi lige ned. Jeg trykker cancel her. Jeg har lavet et script i Reaper, som gør, at man bare kan køre scriptet. Den her script kører lyd ud til skrivebord, og så passer det perfekt til, hvis man gerne vil lægge det ind til en video, så den er på 48.000 Hz og 24 bit, og den kører hele projektet ud. Så hvis den har taget noget med i enden af projektet, som du ikke vil være med, så må du lige klippe det til, når du laver en video. Så når man trykker her, så går den direkte til rendering. Og som I kan se heroppe i toppen, så står der også Wave 24 bit, 48.000 Hz, 2 kanaler. Det var det. Nu er den kørt ud på skrivebordet. Fordelen ved det her er, at man skal ikke tænke på alle de der menupunkter, som der var før. Nu når vi ser det her, så giver den også navnet på projektet. Oppe i toppen af vores vindue, der står der Rock Projekt Kopi, og det står der også her. Nu er den jo kørt ud på skrivebordet. Jeg trykker lige luk på det her og minimere. Så skulle den jo ligge herude på skrivebordet et sted. Så nu skal vi lige finde den. Jeg tror, den ligger her. Ja, Rock Projekt Kopi. Ikonet ser lidt anderledes ud, fordi jeg bruger VLC medieafspiller. Men som I kan se, så står der Rock Projekt Kopi. Det vil sige, at den her fil ligger nu på skrivebordet. Det vil sige, hvis man kører den igen, så må den jo overskrive filen. Men scriptet er lavet sådan, at den bare laver en version 1. Så nu kører vi scriptet en gang til. Script kører lyd ud til skrivebord. Og som du kan se heroppe i toppen, så har den navngivet projektet som Rock Projekt Kopi understreg 001. Ja. Det vil sige, at du kan køre dem ud lige så mange gange, du har lyst til. Så nu ligger den heroppe. Så nu har vi en første version, og så har vi en anden version. Så det her det er version 0, og det her det er version 1. Så nu prøver vi igen, bare for at se, om det virker. File, script kører ud til skrivebord. Det virker, og nu har den lavet en version 2. Så hver gang du laver nogle ændringer i dit projekt, så kan du bare køre den ud. Hvor er det nemt. Sådan. Kan vi lige lukke den her ned. Jeg vil gerne gemme. Så har vi tredje version her. Så nu kan vi bare køre den ud lige så mange gange, vi har lyst til.